YouTube. Der kommer min makker. Godt for challenge. Det her, det er bare en lille info. Om vores YouTube-kanal. Ja. Vi laver alt det, vi har lyst til. Og hvis I kommer, altså hvis vi overhovedet får nogle subscribers, så hvis I kommer med nogle ting, som vi gerne vil se, så vil vi gerne lave dem. Ikke? Jo. Jo, det var bare lige alt for den her video her. Jeg har dårlig hårdag, men det er lige meget. Ja, lige nu der sidder vi faktisk udenfor. Ja. Der er lidt varmt i Danmark. Lige nu i hvert fald. Det har ikke været det sidste uge. Nå, vi skal ikke ind på vejret. Det var bare lige det. Husk, subscribe. Nej, jeg det ikke. Like og subscribe. Like og subscribe til vores kanal. Og så vil I se mere til mig og Magnus.